lad os se, du bænder den af. I får lov at gå til. Ja. Så du husk nu, vi har stadig et sæt spilleregler, vi kører ind. Ja. Vi skal nok guide det på den bedste måde, vi kan. Så få det det bedste ud af. Du har kørt længst. Vil du respekt eller færdeblad? Færdeblad. Det blev færdeblad, hvor du starter nu. Du bliver dernede. Mange tak. Skal vi starte med bolden? Ja. God kamp. God kamp. God kamp.